C4, han har ingen motion sensors, den fucking uge. Jeg er død. Ja. Hvad? Ja, men Jeg skød ham på klodshold, mand. Med en shotgun. Det dør han ikke af. Det er sgu for mærkeligt. Dayfri, hvor de han gik der. Kan vi ikke flanke dem bagfra, så løber vi hele vejen udenom? Jo. Blåne ham her. Der er en, der er diffuser nu. Nederen, jeg så ham ikke. Ja, men du laver de vilde point, mand. Ja, men jeg armer dem også bare hele tiden og dækker dem. Nej, jeg er død, han kommer ned fra trappen af. Han er ovenpå nu. Ja, men jeg ved det. Nej! Seriøst? Nu diffuser han. Han når det. Ja. Kæft for plat, mand. Jeg armede den. Ja. Kastet en motion sensor. Så er spawn beacon. Åh, shit, der er to, der er tre. De kommer. Wow. Hvor er det? Jeg er lige bag dig. Ja. Nå. Der dræbte du mig. Nå, på grund af M-kom, den sprang i luften. Jeg var klar over, man døde af det. Det var jeg heller ikke. Jeg kan stå og kigge på tanken, jeg har ikke en skid imod den. Det var jeg heller ikke. Har du ikke C4? Nej. Spawn beacon. Dernede. Fik ham. Nice. Jeg hopper ned i dæk mig. I'm going in, bro. Har du mig? Ja. Der er en over til venstre. Ja. Lidt længere. Jeg er ved at skyde efter ham. Bare storm ham. Der er en mere. Jeg spawn. Nej, man. Han overlever med 1 HP. Jeg så ikke, at der spawnede en mere på. Jeg fik ham. Hvis det er fuck det, man, så kører kraft den M-tar, det gør jeg. Hvis det skal vi med den nu, så gør vi et sådan.
Mere parkeret. Gå efter B først, det er vigtigt. Hvis vi ikke tager B først, så bliver den... Ja, så bliver den umulig at tage. I kan jo komme derop, mand. Вижу, вражеский танк! Jeg er busted. Han er slidt. Der er en mere. Åh, jeg fik ham lige med 6 kugler tilbage i mit magasin. Sygt. Wow, væk herfra. Вижу вражеского бронетехника! Prøv at løbe op i tårnet. Shit. Nej. Der kommer tank nu. Åh nej. Jeg dør nu. Вижу вражеский танк! Kan du? Jeg prøver. Jeg gider ikke spawn endnu. Ja. Spawn på mig nu. Kommer nu. Nej! Så han C4 på trappen. Så noob, mand. Der er spawn beacon. Обнаружен! Вражеского солдата! Der er en mere et eller andet sted. Ja, jeg fik ham derop. Derop. Ja, så nu er vi fri bane. Vi har fri bane. Indtil videre, medmindre der er mange deroppe. Jeg fik i hvert fald ham, der stod ved trappen. Åh, der er en mere. Nej! Ja, vi er op. Обращайся в строй, солдат! Hvor er det vildt spil. Nej, jeg bliver knifet, Peter. Wow! Nej, de spawner alle sammen på dem deroppe nu. Nej, Peter. Jeg tog dem alle tre, mand. Gjorde du det? Nej, der er en mere. Ja, Han når defuser. det. Fuck! Nej, det var vildt spil. Jeg lå bare på jorden, de så mig ikke. Skød dem bare med shotgun og knifede dem. Åh. Hjælp, Peter, hjælp. Ja, jeg kom op. Бросаю гранату! Hvor er det vildt. To på trappen nede. Ja. Jeg bliver heroppe for en sikkerheds skyld. Det er så vildt spil, det der, Peter. Ja, Fuck, det er nice. så vigtigt. Det gemmer jeg. Det gemmer jeg.